Vi fik opgaven at levere og opstille et mødebord i forbindelse med vores kontraktaftale med WHO. Den aftale vandt vi i et udbud helt tilbage i 2019. Mødebordet er custom made, det vil sige specielt design. Vi har designet bordet efter WHO's egne ønsker, efter rummets størrelse og de lokale brandkrav, som gælder i Schweiz. Der er vilde detaljer i bordet, såsom indvendige kabelkanaler, aftagelige afdækninger til teknikrum i hvert enkelt delelement i bordet. Vi har specielt lavet plads til audio i bordet. Bordet er her ønsket i hvid, da WHO har indført det som standardfarve. Bordet kan dog laves i andre lækre ting, såsom e-finer, nanolaminat eller linoleum. Herudover er bordet fast, men vi kan altså også lave det som et hæve-sænke-bord. Teknikken er i øvrigt i højeste kvalitet, da alle ting er mærket Arthur Holm. Skal vi også hjælpe dig med dit næste projekt? Så tag en uforpligtende snak med en af vores inventarkonsulenter. Det er nemlig helt gratis. Mit navn er Benjamin Eriksson, og jeg er markedschef i Inventarland.